They got the mic, turn to a million, then we all rich. That's just how I feel. He's the last one out to get this dough. No way, love one of you bucket-headed hoes. No way. Velkommen til OF Vlogs for helvede. Hvis du har lige noget kost og der fede sager, så skal du subscribe på det lort, mand. Sådan det. Yes. Nå, folks. Vi er kommet til Samsø. Ja. Og vi har sovet godt ud. Så nu der har vi bare lagt og slappet lidt af. Redigeret den første vlog. Vi er den er i gang med download, så den er snart oppe. Det er fedt. Men vi har lige taget noget tøj på, fordi her ved en turtiden, der er der noget Samsø-leje. Vi skal lave nogle... OL eller noget. Et eller andet. Ja. Ja. Vi skal have nogle pils og noget. Og... Så det venter vi lige lidt på. Dressed up all night, there's no one to impress. Standing in line till I smell like cigarettes. I don't know why my friends are so obsessed with staying out to a sober, wasting money on regrets. I lost my jacket, about to lose my mind. Cause it's 5 a.m. and I go work at 9. I'm all alone, heading for the exit signs. From the minute that I saw you, I started thinking twice. There's something about you, you steal the road. I can't believe I see nobody, nobody like you. I'm freaking out just trying to play it cool. I can't believe I see nobody, nobody like you. Vinder, Samsø Leje, 2023. Oliver, han blev kun nummer 3. Fucking taber. Jeg vinder, og det er fedt. Det er fedt. Still pig, man. Amatørerne, vi har her, mand. Og hvad får det håndværk af Jens for? Kom nu lige en gang. Nu har du officielt subscribet til en vinder. Og det er en vinder, der har subscribet til en vinder. Oh yes! Oh yeah! Hvor skal I have med? Vi skal bare ud af. Vi får os en lille lift her. Vi skal til Mads' båd. Jeg har 4 billetter her. Vi har 4 om en. Hvad sidder du så? Yes. Så folks, så er vi kommet op til festivalspladsen. Vi skal ind på beachbar nu her. Vi er på vej ind. Det bliver fedt det her. Det bliver totalt i orden.
får en tæsk i aften. Marker her, han er altså lige ved at få en tæsk. Jo, gør lige igen. Ja, ja, ja. Klokken den er 3, og vi har officielt blevet op til, at det slutter. Så ja, nu har vi også fået 35 timer på søvn eller sådan noget. Ja. Altså, vi sov 20 timer i går. Og du sov til klokken 3. Og vi har sovet næsten hele dagen i dag, men det har været lort at være i dag, fordi det har regnet og alt muligt, så vi har bare lagt ned i køkkenhytten og sov. Vi gad faktisk ingenting. Nej, gik ikke lige lift. Det har du kraften. Nej, fast på. Er det jeg sikker på? Du slinger af helvede til. Du er sprit stiv, mand. Jeps, men nej, vi er simpelthen på vej hjem. Der er 2 kilometer fra havnen op til festivalspladsen. Så det går, så vi når næsten at komme i form, mand. Ja, 100. Og du må løfte i dag med de arme der. Ja, det er 3 uger siden, jeg blev opereret, så nu må jeg løfte og begynde at træne lige stille op igen. Så når jeg bliver for fuld, så kan du bære mig. Så i næste uge, starter vi med grinden, starter med at køre, så vi forhåbentlig kan blive klar til Adam i Esbjerg. Ja. Så det er fedt. Vi ses morgen. Hvordan han holder den der kørende her? Jeg tror ikke på noget tidspunkt, han når at blive ædru. Tak skal du have. Tak skal du have.
bomben! Det er service. Så godt. Nå, så er vi sgu på vej op og hente noget pizza. Vi har fået luft i dækkene. Nu skal vi lige op og have noget aftensmad, inden vi skal være pisse stive i aften. Fordi det er sidste aften på festivalen, så sejler vi i morgen tidlig. Så... Jeg synes, at sige, den anden er ikke helt lave. Jeg tror, jeg fik lidt en venstre, ikke? Den er højere, den, så der er ikke at se. Hvad fylder du med i den der? Det er fordi, det er spejlvand. Jeg sidder lige og får mig en pizza her. Det har regnet helt vildt udenfor i dag. Det lurer det værd. Det er så, nu skal vi lige blande nogle drinks, så tror jeg måske, vi skal på festival. Jeg har måske kommet til at blande dem her, bare lige en lille bit smule stærke. Tager jeg på mine skuldre. Det gør jeg. Jeg er bare lige... Det er lige noget mere. Så. Nu kører det satan ned, men det kan dele nemme godt tage et af det. Nu kører det satan ned. Har det smagt bedre? Den er meget spittet, eller hvad? Ja, den er meget spittet. Den er god. Må jeg bede om hende med jeg skal lige have noget mere i. Kan vi lige snakke om, hvorfor var det egentlig, vi valgte himmelbrus? Jamen, var det fordi, vi ikke var mere opfindsomme i, hvad vi skulle blande op med? Det var simpelthen fordi, vi ville have haft ice tea. Men Superbrusen her på Samsø, de har ikke noget ice tea. Så vi hjælper med den der himbærbrus her. Men vi stod faktisk foran hylden og så sagde, vi gider ikke appelsinjuice. Og der var faktisk nogle andre ting, vi også heller ikke havde. Og så er vi faktisk ikke mere pind, som vi vil sige. Himbærbrus, det smager meget godt normalt. Drikker vi aldrig. Det tror vi. Jeg har faktisk godt fundet noget med noget mindre brus og noget, der tog smagen bedre. Prøv lige til kanten. Ja, det må man nok sige der. Lad nu være. Hvor er det banjo? Det var lige til kanten, det der. Altså, det bliver lige så stille bedre og bedre, men ja, altså, for hver tår, så smager den da bedre, men nej. Den smager bare meget sprittet. Det var da godt, vi valgte noget, vi var glade for at drikke. Ja. Men vi gider simpelthen ikke at drikke køle. Nej, det har vi fået rigeligt af. Skål!
Altså, det, der skal drikkes noget for at få blandet det op. Altså, hvad er der galt med det glas her? Ja, hvad er der galt med dig? Hvad fanden sker? Ej, må jeg lige se, er der hul i, eller hvad? Nu tager vi lige en af. Den er sgu da revnet inden. Nu er den af. Solbriller på indenfor. Jeg giver ikke en fuck. Jeg giver ikke en fuck. Det er eddermame med noget fesen, fyrværkeri, det her. Ja, det er helt vildt, det her. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Det er til Hansen. Det er det billige batteri for Hansen, det her. De har været nede og handle til Hansen her. Du skal jo ikke have det ude på jorden, du. Jeg har fået mange øller. Hold nu kæft. Fordi I har fået fire. Nej.